Hej drenge og piger. Ja, så er jeg her igen. Det er sgu mig. Kan I se. I har jo ikke set mig lidt længe. Øhm, og det er jo simpelthen fordi, jeg har blevet nødt til at gå lidt under jorden, som man jo siger. Øhm, fordi jeg simpelthen bare er blevet så kendt og så populær. Så jeg har jo fået lidt mange bejlere. Og det er ham, den gamle, jo altså ikke lige altid så glad for. Øhm, Så nu bliver jeg simpelthen nødt til at censurere mig selv lidt, når jeg sådan skal ud af døren, hvis jeg skal hen og handle. Og lige nu, der er vi jo faktisk løbet lidt tør for tarteletter. Og jeg bliver nødt til at skal hen og købe tarteletter, fordi ellers så bliver han jo nok bare endnu mere sur. Men jeg vil da lige komme med et rigtig godt fif til jer. Øhm, hvis I ikke kan kende mig, fordi jeg har ny læbestift på, så er det altså også en del af min undercover udklædning her på vej hen og handle. Men jeg vil komme med fif til jer, hvis I skal til en rigtig fræk frisør, hvor I får virkelig lidt ekstra. Og alt det der gode, man gerne vil have. I må heller ikke sige det til ham, den gamle, der bliver han sur. Men så skal I tage ned til Kim Magne. Han er så sød. Han er næsten lige så sød som herren, siger hende til sikkert. Men han er i hvert fald rigtig god til det med hår der. Han er rigtig god til det der med at gøre os rigtig glade, så vi synes, vi er rigtig smukke. Men I kan selv se, ja, jeg bærer lige om en lille vandundulation, og det er han simpelthen bare så god til. I kan næsten ikke se mit hoved, fordi mit hår, det er bare helt i top, som det jo netop skal være. Jeg elsker, når det er så højt. Jeg er jo lidt høj i håret. Så det, I skal huske ham. Han er rigtig fræk, kan jeg godt sige jer. Og sød. I skal bare bede om at få den dyre omgang. Så skal I nok gå glade hjem igen. Også selvom jeg har en, der er sur derhjemme. Men det var bare lige et hurtigt fif. Han bor nede i Snargade. Bare hils ham fra Judith. Ikke også? Judith loves you everyone.